Hej og velkommen til præsentationen af vores designkoncept for digital valghandling. Som I kan se, er brugerrejsen inddelt i 6 trin. Vi gennemgår dem nu et for et. Trin 1. Det digitale valgkort. Brugerrejsen begynder hjemme hos vælgeren. Her modtager man et digitalt valgkort på sin smartphone. Det fungerer som adgangsbillet og indeholder en QR-kode, der bruges til at logge ind i stemmeboksen på valgdagen. Trin 2. Ankomst til valglokalet. På valgdagen møder vælgeren fysisk op i valglokalet. Her venter man i kø på, at en digital stemmeboks bliver ledig. Trin 3. QR-scanning og adgang. Når det bliver vælgerens tur, scannes QR-koden ved indgangen til stemmeboksen. Det sikrer adgang og anonym identifikation, uden behov for manuel registrering. Trin 4. Stemmeafgivelse. Inde i boksen præsenteres kandidaterne på en digital skærm. Vælgeren trykker på sin kandidat og bekræfter valget. Trin 5. Digital makulering og visualisering. Efter bekræftelsen vises en animation, hvor stemmen makuleres digitalt og integreres anonymt i en samlet optælling. Trin 6. Digital kvittering og opfølgning. Til sidst modtager vælgeren en digital kvittering. Denne kan gemmes og bruges til at følge stemmens status, for eksempel gennem en app eller en sikker hjemmeside. Det er her mening med, som vælger hele tiden kan se sin stemme indgå i systemet som registreret. Du har nu set en præsentation af en mulig digital brugerrejse for valghandling. Vi vil gerne høre dine vurderinger af, hvordan du forestiller dig, at det ville være at deltage i denne oplevelse. Vi beder dig om at vurdere hvert udsagn ud fra, i hvilken grad du tror, du ville opleve det som vælger. Det handler ikke om, hvorvidt det er bedre eller dårligere end det nuværende system, men om, hvordan du forestiller dig, at det føles at tage del i denne del. Tak fordi du fulgte med.